Jeg er nu inde på Semmelweis Universitetet. Det er nyrestaureret Art Nouveau, tror jeg. De der tre firkanter. Ret gennemført arkitektur med planter. Det ligner noget Nyborg med Art Nouveau i. Keramikblomster. Og om det faktisk gælder alle husene her, så er det kun facaden, vi ser her. Huset, det er jo en 5-6 gange større. Det går ind hen til den næste gade. Her i den næste gade, Senkirali, der har vi Fides hovedkvarter, hvor de har fået sat nogle ruder i, så man ikke kan kigge ind i den nederste etager. Og så har de fået sat sådan noget ungarsk folkearkitekturtårne på. Og det ligger så tre blokke fra Semmelweis, der går igennem der. Fides Magyar Bryggeri. Her har vi så hele universitetet, der faktisk består af den bygningen hen ved Vas, og så stor bygning der, og så herover til Senkirali. Og så gennemført arkitektur derinde med hævet gårdhave, og det er jo et kæmpe hus her. Blokken er 25 meter, og så vil sige, at det er gange 4,25. Og 100 i længden, det er 2500 kvadratmeter i 5 etager. Det er så noget med 1250 kvadratmeter, etagekvadratmeter. Nu står de lige og ryger, inden de skal ind her kl. 9. Så er vi lige ved ind og købe noget brød her.